I denne video vil vi tage udgangspunkt i et forsøg, der omhandler blodtypebestemmelse. Formålet er at kunne tjekke sin egen blodtype, men også at kunne forklare og redegøre hvordan og hvorfor. Vi kan stille en hypotese, som lyder: ved hjælp af Eldon-kort kan vi finde vores egen blodtype. Begynde på selve forsøget er det vigtigt at have teorien i orden. Den første ting, når vi snakker blodtypebestemmelse, er, at der findes både antigener og antistoffer. Antigener er de proteiner, der sidder på de røde blodlegemer, og som bestemmer og definerer din blodtype. Det er vigtigt, at antigener ikke har noget at gøre med gener, men er proteiner og kulhydrater. Man kalder også disse antigener for membranproteiner. Antistoffer. Du har antistoffer mod fremmede antigener. Det vil sige, kommer der et fremmed antigen, har du altså antistoffet til at bekæmpe det. Når antistoffer og antigener mødes, sker der en agglutination, altså en klumpning af blodet. Denne tegning illustrerer et blodlegeme med antigener for A. Det blå, det er antistofferne, der dannes mod B. Når vi snakker om blodtyper, taler vi om to forskellige systemer. Henholdsvis AB0-systemet og rhesussystemet. Lad os starte med AB0-systemet. AB0-systemet bliver styret af allelerne IA, har vi kaldt dem, IB og lille i. IA og IB er dominante, mens lille i er et recessivt allel. Disse tre alleler kan fænotypisk komme til udtryk via blodtyperne A, B, AB og 0. Hvis du har blodtype 0, da allelet lille i er recessivt, kræver det, at du er homozygot for at få blodtypen 0. Har du et enkelt eller to alleler for A, altså IA, har du blodtype A, altså antigenet A på dine røde blodlegemer. Du kan altså sagtens være heterozygot og have blodtype A eller B, for det er på samme måde for blodtype B. Har du derimod både det dominante gen for A og B, har du blodtype AB, og dermed antigener for både A og B. Du er altså kodominant. Rhesussystemet. Rhesussystemet består af to forskellige gener. Rhesussystemet omtales til tider med rhesusaben, men i virkeligheden symboliserer denne abe blot, hvorvidt man har genet, det dominante D eller ej. Har du ikke D-genet, er du rhesus negativ, men har du mindst et dominant D på mindst et af dine kromosomer, er du rhesus positiv. Den store forskel mellem rhesussystemet og ABO-systemet er også i forhold til antistoffer. Du danner nemlig først antistoffer mod fremmede antigener, når de er til stede. Her kan I se et eksempel på et krydsningsskema for blodtypesystemet AB0.
Kommer du en dag til skade, og i den situation, at du mangler blod, er det altafgørende, at du kan finde en, der matcher din blodtype. Nu, når vi har fået den mest basale teori på plads, vil vi gå til materialer og fremgangsmåde for forsøget, hvor vi skal prøve at bestemme vores blodtype. Vi skal bruge et Eldon-kort, en nål, noget vat og noget rensepapir. Når vi skal udføre dette forsøg, skal vi først og fremmest bruge et Eldon-kort. På Eldon-kortet ses 4 felter. Disse 4 felter har alle antistoffer smurt på sig. Et af felterne har antistoffer for A, et antistoffer for B og et antistoffer for D. Det sidste felt er et kontrolfelt, hvor der ikke er nogen antistoffer placeret. Man drypper så lidt blod i hver af felterne og kører det lidt rundt. Da vi ved, at der sker en agglutination, når det samme antigen og antistof møder hinanden, kan vi se på papiret, om dette forekommer. Sker der en agglutination i feltet med antistoffer for A, har du for eksempel blodtype A. Sker det i både A og B-feltet, har du blodtype AB. Sker der intet, har du blodtype 0. Det er vigtigt at kende sin blodtype. Der er stor forskel på, hvor udbredt de forskellige blodtyper er. Og har du en sjælden blodtype, kan det i et tilfælde, hvor du mangler blod, være svært at finde en, der matcher. Lad os give et eksempel. En med blodtype 0 rhesus minus kan give blod til alle. Dette er da der ikke kan dannes antistoffer mod blodtypen. Men hvis nu en med blodtype 0 rhesus minus mangler blod, er det kun en med samme blodtype, der kan donere, da der ellers vil dannes antistoffer mod de fremmede antigener. Vores hypotese lød, at vi kunne finde vores blodtype ved hjælp af et Eldon-kort. Vi underbyggede denne hypotese med teori og prøvede så at bevise det. Vores forsøg viste, at det var muligt. Vi kunne tydeligt se agglutinationen, da antigenerne ramte antistofferne. Dette leder os til at kunne konkludere, at man altså ved hjælp af et Eldon-kort kan bestemme sin blodtype.